Velkommen til yin-praksisen i dag. Vi starter praksisen liggende på ryggen, enten med fødderne i måtten eller udstrakte ben. Bred dine skuldre godt ud over underlaget og hvil baghovedet tungt. Måske træk hagen lidt ind for at få lidt længde på nakken. Juster haleben, bækken, lænd, så du er komfortabel i området her. Tag så en dyb og rolig indånding og prøv at åbne munden og give slip på udåndingen. Indåndingen gennem næsen, dyb og rolig, og prøv på udåndingen at give slip mere end du puster eller ånder ud. Måske med en lille sukkende lyd. Du kan tage et par på egen hånd. Lige for at fortælle kroppen og symbolsk, såvel som faktisk, fysisk, give slip på det du kom fra, mentalt og praktisk, og give slip på det du skal til. Prøv at lande mod måtten lige nu. Lande nu i en dyb og rolig indånding og lang og rolig udånding. Ind og ud gennem næsen nu, både på indåndingen og udåndingen. Mærk, observer, hvordan det føles at stoppe op. I løbet af en dag laver vi mange ting, gør mange ting. Og det er ikke så ofte, at vi i løbet af dagen får lagt os ned for bare at være. Bevidst og til stede, men bare være. Eller bare siddende, bare være. Medmindre vi har en praksis af mindfulness eller lignende, eller bare fra naturens side, er god til at være til stede og sidde et øjeblik og bare lytte til fuglene, den blå himmel, solen, inderne, friskheden fra naturen omkring os, observere livet, der sker for øjnene af os. Så er det bare ikke ofte, vi får sat os ned, lagt os ned og bare være i nuet. Prøv at se, om du kan være det lige nu. Bare være. Med din indånding og din udånding. Du kan fortsætte med at følge vejrtrækningen. Vi skal i dagens praksis arbejde med ildens element. Ildens element, som hører sommeren til, og som i 5-elementmodellen står for organerne i kroppen omkring hjertet. Også hjertesækken, perikardium, der passer på hjertet. Og tyndtarmen, en del af fordøjelseskanalen. Og trevarmeren, som er et mere østligt orientalsk koncept, som vi ikke rigtig har sådan hjemme. Trevarmeren. Og der er 4 organer i gåseøjne tilknyttet dette sommerelement. Hjertet, som jo er kejseren i forhold til organernes, det her energikort over kroppen, som kineserne bruger. Så er det hjertet, vi vil fokusere meget på, og brystet generelt.
hjerte, bryst, arme, skuldre, hvor også de her meridian energibaner løber for alle de 4 organer eller organkoncepter, som er tilknyttet det her sommerelement, ilden. Hjertet har brug for balance. Det er for eksempel glæde, der er knyttet til hjertet som en følelse, og faktisk også en følelse, som kan være et udtryk for ubalance i hjertet. Og det er måske også noget, vi ikke sådan helt kan relatere til, hvorfor skulle glæde være en ubalance. Men i den kinesiske medicin er det fordi, at for meget glæde kan næsten blive sådan manisk glæde. Sådan, manisk. Og hjertet har brug for, som sagt, balance, ro, fred. I denne praksis vil vi derfor også søge at balancere de høje sommer- og yang-energier, og i yin-praksisen få skabt ro på nervesystemet. Vi begynder så småt lige med lidt bevægelse nu, så du kan begynde at bringe dine arme tæt ind til kroppen med håndpladerne ned mod måtten. Føre fødderne i måtten, hvis de ikke allerede er der, sådan i hoftedistance. Kan du starte med at tilte ud på halebenet, så du svejer i lænden, og så rulle ind over lænden og lige løfte halebenene og ballerne. Indånding, rulle frem og ud på halebenet, sveje i lænden, udånding, rulle tilbage, løfte lidt højere. Indånding, sænke ned, rulle ud på halebenet, sveje i lænden, udånding, runde og rulle hvirvel for hvirvel lidt højere op. Og så i dit eget tempo tage nogle runder med den her rullende bro, hvor du ruller hvirvel for hvirvel lidt højere hver gang. Bruger dine skuldre og arme stærkt mod måtten. Fødderne er stærke og benene ligeså. Og næste gang du løfter op, kan du blive oppe. Stemme fødderne i. Trække halen ind. Trække vejret helt ned til maven, bækkenet. Løfte hagen lidt for noget luft til din nakke. Slap af i ansigtet. Og rolig nu, rulle hele vejen ned. Bring så benene ind til maven. Grib knæene med hver hånd og lav store bløde cirkler. En med hvert knæ. Og løsner lidt op i og omkring hofterne her. Begge veje rundt. Og herfra kan du rulle om på din højre side. Du kan lade din højre arm komme op under højre øre, som sådan en pude. Find din måde at ligge på. Benene er ikke så vigtige her, de kan ligge lidt bøjet for at støtte. Så kan du nu føre din venstre arm frem for dig. På din indånding løfter du venstre arm op og tilbage, og udånding ned igen. Indånding løft op, kan følge med øjnene tilbage, udånding ned igen. I dit eget tempo. Prøv at sådan tegne gennem luften med den her venstre håndarm, så det ikke er en rejse fra A til B, men det er rejsen, det handler om. Ikke bare at nå til B, så at sige. Og næste gang du er nået op på dit indånding, kan du prøve at blive her. Prøv at flekse håndledet let, så din hånd vender lidt bagom. Række tilbage og måske mærke den her blide stimulering, det blide stræk ind over indersiden af venstre arm. Hvis du begynder at summe lidt for meget, kan du slappe lidt af i håndledet igen. Prøv at flytte armen lidt ned eller op. Det kan nemlig komme ind og blive sådan lidt få fat i noget nervevæv, og det er også okay. Det skal bare ikke blive ubehageligt eller begynde at summe helt vildt. Træk vejret roligt her.
Så her langs indersiden af armen løber vores energibaner til blandt andet hjertet og også tyndtarmen. Perikardium ligeledes. Du kan prøve at forestille dig, hvordan den her blide stimulering stimulerer energibanerne, der løber til og fra hjertet og de tilknyttede organer. Bare et par åndedræt mere. Og roligt nu begynder at vende armen tilbage til underlaget. Kan du roligt få dig vendt rundt og komme om på din venstre side. Igen kan du lægge dig til rette, så du ligger komfortabelt. Hviler hovedet et sted. Det kan også være på et blok eller andet. Før din højre arm op. På indåndingen kommer du op og bagom, og udånding roligt ned mod jorden igen. Ligesom en stor vinge, du åbner på indåndingen og lukker på udåndingen. Find den her ynde og elegance. Og næste gang du er kommet op, kan du blive her. Flekse dit håndled lidt, så fingrene sådan peger bagom. Finde den her blide stimuleringsstræk fra indersiden af armene ud til fingerspidserne. Så langs indersiden af armen har vi 3 energibaner, der løber, og ydersiden af armen har vi også 3 energibaner. Så på indersiden har vi hjerte, der løber helt inderst ved lillefingeren, og midten af indersiden af armen løber perikardium. Og så har vi lunge, der løber på ydersiden, altså på indersiden af armen, men yderst mod tommelfingeren. Og det er på ydersiden af armen, at vi har vores tyndtarm, energibane, meridian og trevarmeren. Den tredje, vi har på ydersiden af armen, er vores tyktarm. Og du kan nu roligt finde hele vejen tilbage. Højre hånd i underlaget. Skub frem med højre hånd, så du får dig løftet hele vejen op og sidde. Her kan du sidde på dine hæle. Grib endelig en blok eller 2, en pude, hvis du ikke sidder så godt således. Hvil dine hænder, åbne håndflader, luk øjnene. Sid med længde på rygsøjlen, åbne skuldre, bredt ind over brystet og slap af, mens du bare lige sanser effekten af de første øvelser. Herfra kan du blinke dine øjne åbne. Du kan nu føre dine arme hænder op foran ansigtet, håndfladerne ind mod hinanden. Så binder du nu din højre arm omkring venstre. Så højre kommer på ydersiden. De 2 ydersider af hænderne mødes, eller du binder den højre omkring indersiden ved at fange håndledet i arme. Fører du albuerne frem og op. Sænker skuldrene, men albuerne lidt frem og op.
Slap af i dit ansigt og luk øjnene eller hvil blikket på et punkt. Og rolige vejrtrækninger her. Slap af i ansigtet. Og husk, du kan altid tage en pause, kom ud af stillingen, men altid lige tjekke ind med dig selv først, om du ikke kan mere, om kroppen siger fra nu. Eller om du ikke vil mere, fordi det bliver ukomfortabelt. Det kan være strækket for fat i noget stramt væv. Det kan også være, at det bare er ubehageligt og ukomfortabelt, det her med bare at være og ikke skulle gøre noget. Og bare observere den her stimulering, der sker. Måske også ved dig på overarme, skuldres ydersider. Tre vejrtrækninger mere. Og roligt frigør dine hænder og arme, bare lige hvil. Åbne håndflader, tag en indånding gennem næsen, ud gennem munden. Og bare sans fornemmelserne gennem skuldre, arme, fingerspidser. Herfra, bring hænderne op, modsat side. Binder nu venstre omkring højre, så venstre er på ydersiden, de to bagsider af hænderne mødes. Eller du binder venstre omkring håndledet eller indersiden af hånden. Ørnekløerne kan række lidt op, uden at du strammer til eller helt stive fingre. Føds albuerne frem og let op. Sænk skuldrene, paraderne så at sige, og hold albuerne let frem og løftet. Luk øjnene eller hvil blikket på et punkt. På denne side af øvelsen kan vi give os selv lov til at gøre lidt mere. Du kan, hvis det føles okay, i øvelsen her på din indånding føre næsen mod højre, og udånding føre næsen mod venstre. Holde skuldrene, armene stille. Sænket nogenlunde afspændte skuldre. Og rolig, nænsom bevægelse fra nakkehoved. Herfra, vend hovedet tilbage, frigør dine hænder og arme. Hvil armene, hænderne med åbne håndflader. Du kan tage en indånding gennem næsen og give slip ud gennem munden. Sanse, mærke lige nu og her. Herfra til næste øvelse kan du vælge som mig og komme op til ild i tæerne. Du kan lige komme om på alle fire, så kan du løfte fødderne op og lave bløde bevægelser i dine fodled. Den næste øvelse bliver vi ikke i så længe. Kan du underdreje tæerne? Tjek ind, at du også har lille tæerne underdrejet. Hvis du har brug for at tage en pause undervejs, løfter du bare bagdelen, og du kan også vælge simpelthen at komme op på underbenene og lave øvelsen. Tager du nu din højre arm op mellem skulderbladene, venstre hånd fanger højre albue. Så læner du dig blidt mod venstre. Så rolig vejrtrækninger omkring 5 styk.
her til højre skulderblad, armhule, siden af kroppen. Hele højre arm. Og roligt kom tilbage til midten. Lad højre hånd blive. Før venstre arm ud mod venstre. Og måske kom hele vejen rundt og op. Og enten bare fang din trøje med de 2 hænder. Eller fang dine fingerspidser, så du binder i øvelsen. Herfra kan du læne dit hoved, højre øre ind mod højre arm. Og hagen lidt ned. Måske få fat på et stræk her omkring venstre skulderblad. Imens vi holder armene i den her Gomukhasana-stilling. Koens ansigtsstilling. Cirka 5 vejrtrækninger. Træk lidt ned igennem venstre arm og skulder. For yderligere stræk til nakken. Og roligt kan du frigøre armene, hænderne. Bare lige hvile dem en gang, bevæge hoved og skuldre. Få det hele lidt på plads. Mærk om du kan bibeholde ild i tæerne, stillingen til den modsatte side, eller om du har brug for at løfte bagdelen op, komme på underbenene eller finde en anden stilling. Vi tager venstre arm op, håndflader mellem skulderbladene, højre hånd kommer op og fanger venstre albue. Læner os lidt mod højre denne gang. Trækker vejret til venstre arm, skulder, armhule og sidekrop. Hvor mærker du det især i din krop? Og roligt kom tilbage til midten. Venstre hånd bliver. Du fører højre arm ud og hele vejen rundt op og fanger trøjen, eller lad de 2 hænder lave en binding. Kan du læne venstre øre ned mod venstre arm. Søg hagen lidt ind. Række lidt ned igennem højre skulder og skulderblad. Og træk vejret dertil, hvor du mærker øvelsen i din krop. Og roligt frigør øvelsen. Kan du frigøre dine hænder til måtten, løft fødderne op og bevæge fødderne lidt. Lad alt blodet komme tilbage ud i tæerne. Når du er klar, kan du sidde tilbage på dine hæle og bare hvile hænderne, bevæge hovedet, skuldrene. Lad det hele komme lidt på plads. Og så lande i stillstand, i stilhed et øjeblik, hvor du bare lige er og sanser. Blink dine øjne åbne og gør klar til et bagoverbøj, gerne med noget udstyr. Du kan bruge en blok, du kan bruge en pude, du kan bruge et tæppe, du ruller sammen. Har du en bolster, kan du lave en øget udgave af øvelsen, som mig. Det kunne også være, at du ruller nogle flere tæpper sammen og laver en stor pølse, en stor rulle. Vi sidder foran rullen, sådan lidt frem for den, og læner os ned, så den lander sådan lige bag skuldrene, skulderbladene. Så kan du armene op over. Hviler hovedet mod underlaget, eller jeg hviler hovedet mod hænderne. Du kan strække benene frem, eller placere fodsålerne i måtten, især hvis du mærker øvelsen for meget i lænden, så sæt fødderne i måtten. Det er vigtigt, at din pølse, bolster eller blok ikke er under lænden, men er højere oppe. Længere op mod BH-kanten, hvis du har sådan en på. Prøv at læne dig tilbage, tag en indånding gennem næsen og giv slip ud gennem munden.
Og så mærk, om du kan slappe af her, eller om du skal justere lidt. Slap af i kæben, i hele dit ansigt. Bring herfra opmærksomheden til dit hjerte, både forside og bagside af dit hjertecenter. Og så prøv at indånde hertil og udånde her. Indånde hertil og udvide, skab plads. Og udånding afspænde og læn dig ind i pladsen. Bringe det halve smil frem på læben. Og prøv at nyde og læne dig tilbage. Sænke paraderne og åbne op for bryst og hjerte. Giv plads til lungerne og vejrtrækningen. Plads til ny livsenergi til hjertet og til alle organer og celler i kroppen. Tre vejrtrækninger mere. Herfra kan du frigøre dine hænder og arme. Er du i dybere bagoverbøj som jeg, så vil endelig brug armene og hænderne til at hjælpe kroppen op. Så kan du føre fødderne sammen i en sommerfugl med benene godt fremme. Og ganske langsomt slow motion bringe kroppen til neutral, rygsøjlen især, ryggen. Og langsomt i slow motion begynder at smelte frem og forover i sådan en modsatrettet bevægelse, en modsatrettet form for rygsøjlen. Hvil panden, hvis det er muligt, nødvendigt, rart. Tag en indånding gennem næsen og giv slip ud gennem munden. Find bagsiden af dit hjertecenter, hele bagsiden af kroppen, og prøv at indånde hertil, skabe plads. Og udånde afspænde og læne dig ind i pladsen.
3 vejrtrækninger mere. Dyb indånding, helt ned til lænden, halebenet og udånding. Overgiv dig og læn dig ind i pladsen. Og når du er klar, så brug dine hænder og arme og bevæg dig i slow motion. Rolig, find op. Hjælp benene til at lukke sammen. Og find hele vejen ned på måtten og lig. Land i en mini shavasana. Kan tage en indånding gennem næsen, giv slip ud gennem munden. Lande i effekten af øvelserne. Lande i hvad du sanser og mærker lige nu og her. Herfra kan du føre fødderne i måtten. Bring benene ind til maven. Vippe lidt fra side til side. Og herfra nu før dit venstre ben frem. Og med din venstre hånd få fat på højre knæ og tviste mod venstre. Du kan flytte bagdelen af hofterne lidt over mod højre side af måtten, hvis du lander lidt for langt over på venstre halvdel. Tviste, dreje. Før den højre arm ud mod højre eller op mod hjørnet. Op ved højre øre. Du kan vende næsen mod loftet eller ud mod højre. Tag en indånding gennem næsen og giv slip ud gennem munden. Se om du kan være her, mærk efter eller justere. Og inden du lader stillheden sænke, så kan du tage din venstre hånd og placere den sådan lige over navlen, kring solar plexus. Og så trække vejret ind hertil og lande her på udåndingen. Sidste 3 tilbagevejrtrækninger kan du føre den venstre hånd op på dit hjertecenter. Og prøve at bringe det halve smil frem på læben, mens du indånder hertil, udånder her, afspænder her. Bare mærker og lytter til kroppen lige nu. Og roligt før højre arm ind til kroppen. Bevæg dig roligt tilbage til neutral stilling. Bring benene ind til maven og lav store bløde cirkler med samlede ben og knæ. Og roligt før højre ben frem. Med den højre hånd får du fat på venstre knæ og twister mod højre. Igen kan du lige flytte bagdel hofte over på venstre halvdel, hvis du kommer for langt over mod højre side. I kroppens tempo twist, drej. Vend den venstre arm ud mod venstre eller op langs venstre hjørne.
Vend næsen mod loftet eller mod venstre, og land på en indånding gennem næsen ud gennem munden. Og også her kan du bringe din højre hånd op på maven, lige over navlen, mellem ribbenene, kring solar plexus, og så indånde her til, udånde, afspænde her. Lytte til og mærke kroppen lige nu. De sidste 3-5 vejrtrækninger kan du bringe det halve smil frem på læben, blidhed og blødhed i ansigtet, og føre hånden op på dit hjertecenter. Lytte til og mærke kroppen lige nu. Og roligt begynd at føre venstre arm ned og ind til kroppen. Drej dig tilbage. Bring benene ind til maven. Vip fra side til side. Og før så benene frem og land i Shavasana. Kan floppe dine fødder og ben ud mod mattens kanter. Brede arme, skuldre ud. Åbne håndfladerne mod himlen. Tag en indånding ind gennem næsen og giv slip ud gennem munden. Slap af i dit ansigt. Tunge øjne med en lette øjenlåg. Og en blidhed omkring øjnene, mellem øjenbrynene. Mildne panden, tændingerne, kinderne og kæbeleddet. Bløde læber og tunge. Kan indånde fred og udånde uro. Indånde fred og udånde rastløshed. Indånde fred, udånde stress. Indånde fred og udånde jag. Indånde fred, udånde ufred. Og på egen hånd nogle gange mere indånde fred og udånde hvad der har stjålet din forbindelse til din fred i dag. Indånde fred og udånde hvad der potentielt har stjålet din forbindelse til din indre fred i dag.
Før eller siden kan du give slip på denne praksis også, og bare læne dig tilbage i freden. Din indre fred, som praksisen potentielt har sat dig i kontakt med igen. Ikke en fred udefra, nogen har givet dig, noget har givet dig. Den indre fred, som du er kommet i kontakt med. Du kan forlænge Shavasana, og ellers nu begynde at bevæge dig lidt igen. Før fødderne i måtten og vip rundt på siden for at komme op til en siddende stilling. Hvile med hænderne på benene, åbne håndflader og lukke øjnene. På din indånding forlæng rygsøjlen, åbn brystet, og på din udånding sænk skuldrene og afspænd ansigtet. Sans, mærk, observer effekten af din praksis. Observer ind- og udånding, ind i kroppen, ud af kroppen. Placer en hånd på hjertet, en hånd på maven. Åndedrættet hertil og herfra. Lad os afslutte praksisen med Om og efterfulgt af Shanti, Shanti, Shanti. Shanti betyder fred, så som et symbol for fred i sindet, fred i kroppen og fred i hjertet, sjælen. Tag en indånding. Shanti, Shanti, Shanti. Herfra kan du bøje dig frem og ned. Namaste. Freden i mig bøjer sig for freden i dig.